Jeg hedder Oliver. Og jeg hedder Hugo. Og det er velkommen til vores YouTube-video. Meget undskyld, fordi at vores forældre ikke har haft tid til at klippe videoerne. Fordi at de har bygget huset meget, og det er derfor, at der er gået rigtig lang tid imellem de her videoer her. Og det vi så skal i dag, det er, at vi skal så prøve at tage neglelak på med bind for øjnene. Så vi tuller lige, så har vi bind for øjnene om 3, 2, 1. Vores mål er lige nu ved det her, at få neglelak på alle fingrene. Så lad os bare starte. Jeg håber, jeg rammer den lige nu. Oliver, kom nu. Ja, jeg tror, jeg starter med den her. Rammer jeg den over? Jeg tror, at der er nok på den her finger nu. Rammer jeg den over? Åh, fuck, det sviger. Jeg kan ikke se en skide. Jeg er færdig. Er du færdig, du? Det kan på alle fingrene. Ja, det har jeg også gjort. Har du? Fuck, det sviger. Au! Oliver, det er ikke så seriøst. Jeg er ikke færdig. Jeg har taget den her. Jeg er færdig. Jeg også. Det ligner sgu, det er blod på fingrene. Det ligner lort. Og nu har vi så fået neglelak på. Ja. Og vi har bringet. Og vi har fået jeg er fans. Jeg synes, at I skal bestemme, hvem der skal vinde i neglelak-konkurrencen. Jeg hvem der er bedst. Men jeg synes faktisk, at det er mig, fordi jeg har faktisk fået alt allerbedst. Fordi Oliver der, han har bare smurt det ud overalt. Ja, men jeg synes, det er fansene, der skal bestemme. Ja, men hvordan skal det så bestemme det? Hvad? I skriver bare en kommentar. Kommentaren, hvem I synes, der er pænest. Det skulle da mig, der er pænest. Det skulle mig, der er pænest. Okay, og nu har vi så fået det her lille rensemiddel, og Oliver starter så med at putte det på. Du kan. Simpelthen det bare på hovedet. Det var det. Du glemte fandme alt for meget. Du har for meget, Oliver. Ja, lige meget. Så. Godt, det skal jeg. Og du sagde, jeg fik for meget. Ja, jeg fik kun så meget her. Hvad, det er også, så ligger nede på din bukser? Det virker ikke. Godt sgu da. Det virker ikke. Fans, vi prøver at kæmpe imod at få det af, på grund af, at det er tørt. Jeg er færdig. Nej, men hvad er det? Jeg tror, jeg skal lidt mere. Jeg kan ikke skærmen. Tryk på, du er færdig. Jeg står Det dufter dejligt. Færdig. Prøv at duft. Prøv at duft. Jobba. Og mens vi venter på, at meget langsomme Oliver er færdig, så kan du måske tjekke nogle af vores andre videoer, hvis du ikke har set dem. Dem skal du helt klart til at gå. Især den med Jessen, han flipper helt ud. Husk at like den her video. Så husk det. Hvis vi får 100 likes, så vil vi blive rigtig glade. Jeg kan sgu ikke få mere af. Bam! Og husk at skrive noget i kommentarerne, at det er helt klart mig, der er bedst, men altså Oliver, han kan jo også noget på, altså. Ja. Der skal
Nej, skal man ikke stemme på. Kun mig. Nej. Og I må rigtig gerne like videoen, subscribe og husk at abonnere til min kanal. Hugo og... Din kanal! Det skal du skrive med min kanal. Vores kanal. Ja, Det er egentlig. vores kanal. Og så vil jeg bare sige farvel, og vi ses i næste video. Ja. Farvel, guys.